Den første, der har ben og bordet, det er Kim Beyer. Værsgo, Kim. Ja, jeg vil gerne spørge lidt til, jeg bruger ordet liberale, og jeg er godt klar over, I nogle reflekterede mennesker, der har tænkt det rigtig grundigt om. Jeg synes, den her problematik er to del forstået på den måde. Havde vi været liberale i den økonomiske forstand, så er jeg ikke sikker på, at vi var blevet verdens socialkontor, men vi kan jo også godt sige med det. Det er det ene. Det andet er, at eller forlængelse af det, på engelsk og amerikansk bruger man ordet liberal lidt bredere end bare i som kulturradikal. Jeg hører egentlig, at jeg bruger det som kulturradikal. Men der tror jeg også, det betyder lidt socialist. Altså, jeg forstår, hvad jeg mener. Og jeg, altså, jeg vil kalde mig selv økonomisk liberal. Jeg kunne aldrig finde på at kalde mig liberal i bred forstand. Og det, man kan diskutere, om man kan lave den sondring. Men der er nok ingen tvivl om, at det her er blevet forstærket af, at man deler andre folks penge ud til nogen, der kommer for ikke at bidrage. Så hvilke overvejelser har I gjort der omkring begrebet liberal? Fordi jeg hører egentlig, at det er sådan mere socialliberal. Og hvad er det så? Så er det jo bare socialisme forklædt, med, eller blandet sammen med værdiløshed. Eller det. Så det er spørgsmålet. Ja, godt spørgsmål, filosofitime. Det er klart, altså vores brug af, altså man kan godt tro, at det er sådan en slags næsten æstetisk beskrivelse af noget, der er liberalt og som rimer på en slags socialdemokratisme eller noget rødt. Men vi mener jo altså, at det liberale eller liberalismen stikker dybere. Det strides om, hvornår liberalismen blev opfundet. Men man kan måske fremhæve, at den bygger på tre grundlæggende principper. Den ene er forestilling om en universel fornuft. Det næste er en forestilling om frie og lige individer. Og det sidste kunne være, at liberalismen i den forstand, jeg vil bruge det, indebærer også en tro på fremskridtet og fremtiden. At det er, fremtiden er svanger med noget, kan være svanger med noget opbyggeligt og godt og befriende. Det er også økonomisk, det er teknologisk, det er kulturelt. Den universelle fornuft var jo noget, der blev gennemført i 1789, hvis vi skal sætte et ord på. Altså, det er jo i virkeligheden liberalismens fødselsår. Det var også revolutionens fødselsår. Men læg mærke til, at der jo ikke opstod en revolutionær bevægelse efter 1789, heller ikke efter 1776 i USA. Altså, det revolutionære dør ud, kan man sige, bedst som det har vundet. Og det er fordi, at det i virkeligheden er, altså det er liberalismens fødselsår, mere end det er revolutionen. Der kommer andre revolutioner i 20. århundrede, som vi kender til hudløshed, og som vi sådan set kun lige er kommet ud af, hvad angår Rusland og store dele af Østeuropa. Men liberalismen er altså en tankestrømning, som går 250-300 år tilbage i tiden. Den var der ikke før. Altså, der var ikke folk, der kaldte sig liberalister i 1600-tallet. Det fandtes ikke. Altså, det er noget, der opstår med de der politiske revolutioner, for så underligt nok at forsvinde, før de kommer tilbage i kommunistisk variant, altså det revolutionære. Men det er interessant, synes jeg, i vores tid at diskutere det liberale, liberalisme versus konservatisme. Det slår os begge to, at det faktisk er den mest interessante disput, der er i øjeblikket. Den er ikke kun teoretisk, den handler om alt muligt, lige fra nationalgrænser til, hvad var det, jeg tænkte på? Der var sådan et aktuelt eksempel. Det forsvandt. Men altså, det er som om, at socialismen har jo mistet sin intellektuelle appel. Der er kommet noget andet. Der er kommet en substitut, eller en begejstring for indvandring. Altså, proletariatet har sådan set er skiftet. Der er kommet et nyt proletariat til Vesteuropa. Det er ikke de fattige arbejdere længere. Det er de fattige indvandrere og migranter. Så på den måde kraften er suget ud af socialismen. Jeg ved godt, vi betaler mere end 50% i skat af de fleste af os. Det er socialistisk nok til mig. Men socialismen som intellektuel appel er væk. Så der står vi altså i den verserende strid lige nu. Der står mellem de liberale, sådan som vi definerer den bredt,
og så de konservative, som vinder terræn i øjeblikket, også kan man sige, via stedfortræderkrige, som den man ser måske i USA tydeligt, især det i Italien, altså hele den populistiske renaissance, eller altså for 10 år siden var der ikke ret mange af os, der vidste, hvad populisme var. Nu står det alle steder, og vi taler hele tiden om, at den og den er populist, og den og den, du er også populist, Kasper, jeg skulle også. Men det er klart, altså der er sådan nogle fællestræk. Populismen taler ind i den standende strid mellem det konservative og det liberale, men det har en dybere intellektuel historie, hvis man virkelig vil gå tilbage til rådet med det liberalistiske. Den opfatter jeg det i hvert fald. Altså mit helt store problem med liberalismen, det er universalismen. Altså universalismen i liberalismen, som jo i bund og grund kommer af forestillingen om menneskets ukrænkelige rettigheder. Altså fordi hvis man tænker mennesket, eller hvis man har en ideologi, der eroderer så langt ned, at det handler i bund og grund om det, så er der jo ikke forskel på mennesker. Så har alle de samme rettigheder, som er universelle, universelt gyldige. Så må det i princippet være, hvor den konservative tanke er jo partikulær, partikularistisk, opererer ikke med universelle menneskerettigheder, men med konkrete borgerrettigheder, om rettigheder, du har, fordi der er vokset institutioner frem, som skænker dig de rettigheder og opretholder dem med magt, med en stat, og som afhænger af, at der er folk, som er villige til at yde deres pligt for, at andre kan nyde deres ret. Det vil sige, hele forestillingen om solidaritet, samhørighed, om at vi nyder en grad af frihed, den er afhængig af, at der er et dydsfællesskab, et pligtfællesskab, som er begrænset, afgrænset og partikulær i sin form. I stedet for liberalismens meget sådan abstrakte og universelle tale om ukrænkelige rettigheder. Det synes jeg, det leder til nogle meget uheldige steder. Det behøver ikke gøre det, men tænk, ført ud i sin konsekvens, så havner vi jo faktisk ved Uffe Elbæk. Det lyder lige så grimt, som det er. Men Uffe Elbæk, han var faktisk fader til den mest opsigtsvækkende udtalelse i 2018. Fordi han sagde til deres sommermøde, der sagde Uffe Elbæk, at vi bekymrer os lige så meget om folk i Rwanda som i Randers. Ja. Og det er da klart. Hvis man tænker universalistisk, så er alle folk ens. Og det er det jo også. I en forstand, der er jo ikke nogen mennesker, der er mere værd end andre. Og lige. Men sådan fungerer mennesket ikke. Mennesket er begrænset. Sådan fungerer samfundet ikke. Samfundet er også begrænset. Afhænger af kulturer, af traditioner, af livsformer, af historisk fremvoksede lojalitetsfællesskaber. Og det er jo derfor, vi får den her utrolig dominerende tanke, især blandt akademikere, men de er jo også liberale stort set alle sammen, om at det, der binder samfundet sammen, det er forfatningens universelle og abstrakte principper, liberale principper, menneskerettigheder, det er demokrati, det er åbenhed, det er tolerance osv. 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 Som jo er et utroligt svagt bud på, hvad der i virkeligheden binder folk sammen, fordi det er ikke abstrakte begreber, det er ikke forfatning, det er ikke vores fælles bekendelse til forfatning, der gør, at vi er solidariske og vil kæmpe for hinanden. Det er vores kultur. Det er noget meget mere konkret, noget meget mere substantielt. Det er vores sange. Det er vores... Nej, lad os lige holde den der en gang, fordi når vi har de her krænkelsesager, for eksempel som vi havde med sagen om den danske sang af en ung blond kvinde, så har vi de her krænkelsesager, fordi folk er universalister. Vi må ikke være fælles om noget, som er vores eget. Vi må kun være fælles om det, som alle kan være en del af. Ellers så ekskluderer vi alle dem, som ikke kan byde ind på, at den danske sang er en ung blond pige. Så får du krænkelseskulturen. Og hvad vil vi gerne have erstattet vores kultur, hvor vi synger de her sange? Vi vil selvfølgelig erstattet med abstrakte, liberale værdier. Det er alt for tyndt bindemiddel, for vi er netop bundet sammen i kraft af de her sange. Det kan også være noget så banalt som Kim Larsens sange. Lad mærke til, at hvor mange der stemlede sammen for at hylde Kim Larsens minde. Det er jo fordi, vi alle sammen er vokset op med de her sange, og fordi de siger noget om, hvem vi er som danskere. De har en eller anden mund og frimodighed, de her Kim Larsens sange. Jeg kan i hvert fald godt lide det, men det samme med vores film,
Olsenbanden, Matador, vores litteratur, Lykkeper, Johannes V. Jensen, vores salmer, ja, vores klima, vejret hører med til det hele. Men pointen er, at dem, der kun taler om forfatning, og, og det gør de liberale kun, og universelle værdier, som vi binder os sammen, deres tanke er så kold, og så kunstig, og så hård. Jeg har sammenlignet det med stål, der er poleret fuldkommen spejlblankt. For det mener jeg, at den liberale tanke er udtryk for hård, kold og kunstig. Det hele er så civiliseret og så pænt. Nej, det der binder sammen, det er jord og blod. Det er pulsen, der banker. Det er hjertet, der slår. Det er jorden, den plet på jorden, hvor vi hører til. Det sted, vi er forankret, hvor vores forfædre har været forankret. Det sprog, vi taler, som også er partikulært. Alt, hvad der er vigtigt i livet, er partikulært. Det er begrænset. Jeg holder af mit eget barn mere end andre børn. Det betyder ikke, at jeg ikke også holder andre børn. Jeg holder sgu da af mit egen børn mest. Jeg forholder også mest af mit eget land, selvom jeg synes, andre lande også er gode. Jeg håber, folk i andre lande har det på samme måde, bare med deres lande. Liberalismen er for mig at se det spor, man kører ud af. Det universelle spor, man kører ud af, og så havner du i tomrummet, hvor loyalitet ikke længere findes. Og så er det godnat med et hvert frit, velstående, tillidsfuldt samfund. Jeg synes, I er temmelig negativt. Det er ligesom om alle håber ude, vi ender ned i et stort sort hul. Ingen lyspunkter. Nu har jeg købt bogen, og jeg kan ikke forestille mig, at der er et enkelt lille lysglimt, der er nogen som helst. Er det virkelig så rappelende skidt? Yeah. Yeah. Er det i det dybeste mørke? Det er hovedet, hvor alt kultur er. Ser vi ruinerne for, hvad jeg foregner? Ja, altså næste spørgsmål. Altså som Keynes sagde, så er vi jo døde i alle sammen alligevel. Ikke? Men i stedet for at overgive os til fatalismen, så prøver vi at tale om problemerne for med henblik på at minimere dem. Altså det er jo det, der det handler om. Det er jo ikke, det er jo ikke fordi vi er sadomasochister kulturelt, altså eller individuelt. Det er jo ikke fordi vi elsker at slå os selv. Tværtimod, så vil vi gerne appellere til flere mennesker. Jeg kan jo mærke, at i aften her, bogen har en vis resonans, og jeg kan mærke det, når jeg kommer ud og taler i andre sammenhæng. Jeg kan mærke det, når jeg skriver, at der er sgu flere og flere, som sender en venlig tanke på mail eller besked, eller hvad ved jeg. Og tingene går fremad, kan man sige. Og det hænger sammen med, at det generelt går tilbage. Jo mere det går tilbage, jo mere kritik vil tilbagegangen selvfølgelig også fostre. Det er klart. Spørgsmålet er, det kritiske spørgsmål er, om det er tids nok. Har vi tid og år og sekunder og timer nok til at vende skuden? Jeg håber selvfølgelig, at vi har. Og i øvrigt, det står også på side 1 her, håber jeg fandme, at vi tager fejl i alt, hvad vi siger. Det er mit dybeste håb, at jeg skyder helt forbi, at folk vil grine af mig om 30 år. At mine egne børn vil hænge mit kontrafej op ude på lokummet. Jeg håber, de så elsker mig alligevel, fordi de kunne se, at jeg gjorde det oprigtigt. Jeg gør det af samvittighedsgrunde. Jeg gør det ikke for at fremme min karriere, det kan jeg roligt sige. Jeg gør det ikke for at få flere venner i Danmarks Radio eller andre lukkede, beskyttede værksteder. Jeg gør det ud af egen idealisme. Og fordi jeg har to børn, som jeg synes, jeg skylder et ansvar. Det er jo det, jeg håber ligger. Jeg vil godt lige knytte en enkelt kommentar med, og nu skal vi også svare relativt kort. Men det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, og det er et meget vigtigt spørgsmål. Fordi at hvis der kun er kritikken og det negative, og vi faktisk får løst de her problemer, vi taler om, hvad der så tilbage? Det spørgsmål skal man hele tiden stille sig selv. Lad os sige, at vi får løst det her, eller vi får lukket grænserne, og vi får gang i udvisninger og hjemsendelser osv. Er der så bare et eller andet mærkeligt tomrum tilbage? Eller hvad er der egentlig tilbage? Det er meget, meget vigtigt og meget afgørende for både Michael og jeg at gøre os de her tanker om, hvad er faktisk det positive grundlag, vi står på? Hvorfor kaster vi os ind i det her og ødelægger vores karriere? Det gør vi jo, og får trusler og så videre.
der står jo noget tilbage, og vi bliver nødt til at tale om det her. Det er bare, det er bare nemmere at tale kritisk. Jeg siger ikke, at det er vigtigt, men det er nemmere at tale kritisk, fordi ordene bliver pludselig kostbare, når de skal male lykken og livet og lyset. Men det er jo det, vi har kunsten og vores sange til, som jeg nævnte lige før. Når vi synger Danmark, du blunder en lyse nat ved vores højtider, så gør vi det jo, fordi den danske sang er en ung, blond pige, ja, men den danske sang er først og fremmest en hyldest til glæden, til liv, lykke og lys. Det er det, vi fejrer, når vi står i midsommeren, de lyse nætter, sammen med de bedste de mennesker, vi holder af, og synger de her sange. Så naturen, sangene, kunsten, kirken, kristendommen betyder afgørende meget for os, og vi prøver også, og vi skriver også om det, men den er jo hele tiden med som en genklang i vores kritik, fordi det må ikke skride ud i had til den anden. Det skal hele tiden være, engagementet skal være båret af kærlighed til vores eget. Det er en meget, meget vigtig ledetråd, og jeg tager din kritik på mig bestemt, og det er jo nok også noget, som jeg skal være bedre til at kunne skrive om, faktisk. Værsgo. Jeg hedder Johnny. I har rigtig godt fokus på hvad kan du sige, det her, eller problemet med liberalisme, det er universalismen. Men kunne man ikke også hævde, at problemet med liberalisme, det er relativisme? Og I taler også meget om, at vi skal have den her, vi skal tilbage til en åndelighed, og vi skal revitalisere vores kultur, og vi skal have en vertikal orden. Men jeg tænker bare, kræver det ikke en eller anden tro på, eller nogle absolutter? Jeg nu har jeg læst Kasper lidt, at altså, du har jeg omgang sådan abonneret lidt på en relativisme. Ja, det er det ting. Jeg ved ikke hvor du er henne, Hjalving, men jeg tænker bare, altså skal der ikke være en tro på nogle absolutter? Altså der skal være en trostempel, som ikke er konstrueret. Det store problem med islam, det er, at det er en lovreligion, at principperne er hugget ned, han har sagt, i sten, som det engang var. Også i vores kulturkreds. Det bliver heldigvis frigjort os fra, blandt andet fordi Kristus smadrede tavlerne og gjorde det, altså Guds forhold, det spørgsmål om den enkeltes personlige samvittighed, og det er der, det absolute hører hjemme. Som Jacob Knudsen skrev, altså han tordnede imod det, han kaldte vildfaren idealitet, når man vil anvende absolute principper på samfundsindretningen. Samfundsindretningen er relativ, fordi den er traditionsfremvokset, kulturelt. Men vores åndelige liv, den personlige samvittighed, den er rettet mod det absolute. Og det er derfor, at det er vigtigt, og det er jo også Jacob Knudsens tanke, at det er vigtigt, at vi har kristendom, altså vi har en absolut Gud, hvor vi kan rette de transcendente eller metafysiske længsler hen, så vi ikke retter dem ud i samfundet og absoluterer vores samfundsformation. Så for mig at se, og det var også noget af det, jeg diskuterede med Katrine dengang, for mig at se, at jeg taler om to forskellige niveauer, når vi taler om det absolute. Jeg vil frigøre det absolute fra samfundsdannelse og fastholde det til det eksistentielle personlige niveau. Så kan der flyde, så at sige, værdier fra mit personlige gudsforhold ud i samfundet. Den kristne etik har jo været rigtig god. Altså, for os, det er en mærkelig måde at formulere det på, fordi hvis man hører hjemme i det, holder af det sted, man hører hjemme på, så synes man også, det er godt. Men den kristne etik med dens betoning af personlig ansvarlighed, personlig skyld, tilgivelse og evnen til at forbedre sig og så videre, flyder ud af en kristen protestantisk trosopfattelse. Men kun som en afledt effekt, som en slags bivirkning. Så det vi skriver om her, det tilhører ikke register netop, nemlig det kulturelle og samfundet. Vi har ikke skrevet en teologisk bog om vores personlige gudsforhold. Det er hvad det kommer, en skønne dag, men det er ikke det, vi har gjort. Jeg stiger på den, altså jeg kan heller ikke rigtig forestille mig absolutter på samfundsplan. Altså det er det, vi har, det er jo det, nogen forsøgte sig med i flere omgange i det 20. århundrede. Altså det 20. århundrede er absolutternes århundrede, og det står ikke for mig som et ideal for ret meget. Man kan sige, at det 20. århundrede var en lang katastrofe, altså i 100 år. Og den første verdenskrig var måske den aller værste, den der skadede allermest, især i det europæiske selvtillid.
og selv, altså selv, selv opholdelsesdriften i det vestlige Europa. Så de dyder, jeg mener, vi efterlyser og taler om, de er jo, som Kasper også er inde på, de er kulturelle former, de er pragmatiske, de er historiske. Og deri ligger jo ikke, at historien skrider frem sådan planmæssigt og smukt, og som i en food processor. Historien har været fyldt med konflikter og kriser. Frederik Stjernfeldt, som anmeldte vores bog i Weekendavisen, han beskylder os for romantik, og vi romantiserer historien. Det kan slet ikke forstå, fordi meget af vores samtale går netop på, at Europa har haft en lang og kroget og tumultarisk skismatisk dynamik, altså protestanter mod katolikker og religionskrig og alt det der, det er vi også inde på. Vi er godt klar over, at man ikke bare kan bruge historien som sådan en magistra vitae, se her, hvordan vi skal gøre. Historien er ikke en åben bog, den skal fortolkes hele tiden, og vi forstår det som regel først for sent, sådan som jeg startede med at sige, vi forstår det, når vi kigger tilbage efter begivenheden. Så de der absolutter kan vi have i det personlige liv, og det mener jeg, at de har deres klare styrke. Det der, det vil jeg ikke finde mig i. Det der, det er forbudt. Det der, det gør det bare ikke. Det er absolutter i det private, men det politiske er det mere, min dyder er pragmatisk, historisk rundet. Det er ytringsfriheden jo også, selvom vi bruger den som absolut. Altså den er også blevet til i en langsom, tumultarisk, historisk dynamik. Og derfor kan den også gå tabt igen. Det er det, der er pointen ved det historiske, at det kan godt være, at ting forsvinder. Det har ting det nu engang med at gøre med, når man anskuer tilværelsen på alt muligt andet historisk. Så jeg vil ønske, at jeg havde nogle absolutter, men jeg har det kun i det private. Godt. Katrine? Ja, jeg står nærmest oppe i talerne. Så. Men jeg har kun skimmet jeres bog, og jeg synes, det har været spændende at gøre det. Jeg håber, jeg kommer igennem den, fordi jeg har fulgt jer jo. Jeg kan godt huske, da Hjalving var en rablende ateistisk liberalist, og du var sådan meget pæn konservativ. Det var den gang, I havde nogle karrieremuligheder. Og det synes jeg faktisk, at det så... forstår det ret, fordi jeg synes egentlig, at det, som måske skal siges i aften, det er, at der sidder... Det, vi ser her foran os, det er noget så sjældent som to ægte borgerlige idealister. Virkelige idealister, som faktisk... Det plejer at være sådan nogle hippier ude på venstrefløjen, men det er her... Borgerlige, ikke i betydning af noget med villa og vorse og god pensionsordning, men folk, der faktisk kæmper og mener noget, og måske også er villige til at leve et ret usikret liv, rent indkomstmæssigt. Jeg kender ikke jeres indkomster, men jeg ved bare, at den der kvapsede professor, der kritiserede jer i Weekendavisen, han sidder på flæsket og mener det rigtige. Og han er så venstrebrændsnoget, ikke? Og det er sådan set jer, de borgerlige, der sidder ude i kulden og tør gå sætte Roma midt imod. Det er sådan set omvendt af, hvad vi plejer at sige. Og det synes jeg bare, I skal have kredit for. Fordi jeg ved faktisk, at de mennesker, de to har integritet, og der er så mange af de andre. Så vi skal hylde jer. Men! Man kender også Katrine, kan man sige, så vi vil lede efter det her. Nej, men altså, den tidligere der sagde noget før, jeg vil bare sige amen til det. Fordi det er jo fuldstændig rigtigt, og det er jo også en sociologisk betragtning. Altså, vi er oppe imod, vi kæmper mod en tro. Der er en tro, der truer os. En tro kan kæmpes med tro. Og opbyggeligheden finder du i naturen. Min familie kan ikke holde mig ud, for jeg taler kun om lykkepærer for tiden, fordi jeg lige har læst den. Men lykkepærer oplever naturen i alperne og bliver grebet af mister sin fremtidstro og mister og bliver grebet af dødsangst, fordi han ser de der hårde grolde alper, og det er også ret, altså naturen er jo ikke opbygget. Jeg bliver da ikke nødvendigvis opbygget. Man bliver måske rekreeret, ikke? Men man kommer ind i et andet rum, men det er da uhyggeligt. Naturen er tom og grusom. Det er en jungle. Ikke? Altså, det er ikke der, du finder opbyggelse i dyb forstand. Og den der overvejelse kunne jeg godt savne i en konservatisme. Fordi, som I også rigtigt siger, jeg mener virkelig, at vi skal passe på, at vi ikke bliver negativt afhængige af islam, så vi er så besatte af islam, at vi eroderer alting, så vores kamp mod islam betyder bare kamp mod traditioner og frihed som tomhed. Og der kunne jeg godt tænke mig, jeg ville ønske, der kom bind 2.
med en overvejelse over, en, hvad det er for en tosindpæl, der skal være. Ikke i samfundet, men i, ikke som en politisk absolut, men heller ikke som en privat. Mm. Fordi tro er ikke privat, tro er personligt. Mm. Den tager man jo også med sig ud af døren, ind i politikken, ind på Christiansborg. Mm. Og uden den, så står vi jo utroligt svagt. Og det behøver man ikke at være troende, som det hedder, for at kunne se. Men jeg tror ikke på, at vi kan bekæmpe, vinde den her kulturkamp, hvis vi kun har cyklerne og naturen at bekende os til. Skal jeg tage cyklen, så tager vi naturen. Nej, altså, jeg vil sige, Katrine, du er fuldstændig, altså, det har du jo ret i, men altså, jeg vil ikke sige, at du har ret i det, dit natursyn, men fordi naturen kan være begge dele, det kommer an på. Naturen er jo også en følelse. Naturen er et sindbillede. Er du panteist? Nej, fordi naturen har ikke en selvstændig ånd på den måde, men natur er liv, ligesom vi selv er natur, og død også. Ja, død. Så derfor, begge dele hører med. Men i bogen taler jeg om kristendommen og bruger to billeder, altså billedet af stigen og billedet af stilladset. Fordi det, man tit hører, det er, at kristendommen har ført os hertil og skabt et godt samfund, ligesom stige, vi er kravlet op ad. Og nu er vi nået herop, så nu kan vi egentlig undvære stigen, så den kan vi sparke væk. Hvor jeg siger, at det er jo faktisk den forkerte metafor, og det vi har brug for at tænke på, det er kristendommen som et stillads. Det vil sige, det som vi hele tiden står på, mens vi bygger videre eller restaurerer vores hus. Så kristendommen er med os, men som tro, altså personligt gudsforhold, det personlige anlæggende, vi er. Altså, vi har jo begge læst Luther og bruger også Luther flere steder i bogen, faktisk. Og ikke mindst som et sted, hvor man kan finde troen på, at det her, det nytter. Altså, selvom verden gik under i morgen, så vil jeg insistere på at plante mit æbletræ i dag, som Luther jo rigtigt sagde. Og jeg står her, jeg kan ikke andet. Det er jo også en Luthers tanke, som er på vores såkaldte idealisme. Altså, man er forpligtet på nogle ting. Og den styrke skal man selvfølgelig hente nogle steder fra, og jeg henter den også i kristendom, jeg henter den også i kirkegangen, jeg henter den også ved at læse Luther og læse Bibelen osv. Men jeg vil stadigvæk fastholde der forskel på de to, så at sige, regimenter i tankegangen. Men det er jo et godt spørgsmål, altså, hvor man kan også sige, det er jo også et gusten overlæg, hvis vi siger, at det er vigtigt at tro, fordi vi skal have et godt samfund. Man skal ikke tro for at få et godt samfund, men et godt samfund kan blive et biprodukt af tro. Så, ikke? Ja. Fordi ellers så vil det være gusten overlæg, eller så vil det være fariseisme. Ikke? Så det må man heller ikke. Godt, jeg har lukket for talerlisten, fordi at der er simpelthen så mange, der gerne spørger om noget, og svarene er så udførlige, så det er fint, det er dejligt. Så tak. Tak skal du have. Ja, som økonom har jeg lidt andet forhold til Keynes, end det, I skal sidde før. Men jeg kom lige til at tænke på, at forleden dag, da jeg købte morgenbrød hos bageren i Tisvilde, der var der sådan en ægte liberalist med en Audi A8, og han sagde til en af sine venner, hvis I engang dør. Og det er... men det der egentlig var mit spørgsmål, det var, at for 25 år siden fandt jeg på Harvard Universitetets boghandel over et spil, der hed Civilization. Civilization, det var et spil, som forudsatte, at hele verden ikke havde nogen soldater. Men kun havde mennesker, og man kunne så udvikle samfundet i det spil. Og måden at tilegne sig naboens areal på, eller land på, det var ved at føde så mange mennesker og brødføde dem, så de efterhånden kunne brede sig ud, så man kunne sådan vinde hele verden. Jeg spekulerer lidt på, om det måske er et spil, som man ofte spiller i muslimsk kultur. Ja, det ved jo utrolig meget om det, der foregik på Balkan i 2015. Er det sådan en universel ting, at hvis man nu afskaffer våben og krige, jamen, så vil det automatisk være det, der kan formere sig bedst i verden, uanset om de er veluddannede, har kultur eller hvad der. Det handler bare om at blive mange nok. Tak. Ja, det er så et synspunkt, altså at det er kvantitet, der trumfer alt muligt andet, og kvalitet er sådan set irrelevant. Men altså, der er jo, jeg kan godt huske det der spil, Bill Hammer ind. Ja, det er tankevækkende at få det genopfrisket, fordi det, der er jo nogle tydelige paralleller til vores samtid, og til, altså til...
til hele migrationskomplekset. Men altså, det bygger jo på en falsk præmis, altså at krige og hære og forsvar og soldater lige pludselig ikke er der. Altså, jeg ved godt, at Danmark næsten ikke har noget tilbage, men vi har dog lidt. Og der er også en forståelse af, at vi måske skal have lidt mere. Og det er ikke fordi Donald Trump siger det. Det er fordi, at der er trods alt en forståelse for, at man kan ikke bare afruste, afmilitarisere. En stat er ikke en stat, hvis ikke den har en militær. Så præmissen, det er bare klart et spil, men altså, det havde været et mere interessant spil, hvis man også kunne invadere militært. Men det er rigtigt, altså, at den demografien som invasion, altså den tilstrømningen som kolonisering, altså vi har talt om kolonisering en vej, men altså Lars Hedegaard, altså for 20 år siden begyndte han at tale om kolonisering den anden vej, og det var dengang, hvor jeg grinede af ham. Det må jeg jo være ærlig og indrømme. Det synes jeg var skudt helt langt over målet. Kolonisering, de har jo ingen planer, de har jo ikke nogen ledere, de har jo ikke nogen... Hedegaard sikkert sige, jamen altså, det behøver de ikke. De har kvantitet. Og så, hvorfor ikke? Altså, mere vilde ting er sket i verdenshistorien, hvis vi skal bruge det store perspektiv, end at en del af Europa bliver koloniseret den anden vej. Hvorfor ikke? Lars? Ja, mit navn er Lars Tejlede. Jeg vil også lige takke for jeres indsats. Jeg hører meget radioen. Jeg har hørt dig meget på Radio 24/7, Michael, og din kamp. Og tak for det. Og man må sige, det er jo ikke ligefrem karrierefremmende meninger, I har. I får ikke lige et professorat på RUC, et højt dørende. Det gør I ikke meningen. Så tak for det. Jeg vil spørge, når jeg hører radio, og også hører jer i radioen, så kommer der på et eller andet tidspunkt i sådan en radioudsendelse altid en eller anden, som pludselig siger, vi kan vækste på åbne grænser, eller vi kan vækste på muslimsk indvandring. En eller anden akademiker, men som synes, at han har en eller anden særlig betydning. Han kommer måske fra en gammel Smith, som er islamforsker, eller ofte, undskyld mig, nogle kantskendte poler, som siger det her med, at vi kan vækste på åbne grænser. Skal vi også måske kigge lidt indad, hvis vi skal have stoppet den her forfærdelige muslimske indvandring, som jeg synes, det er. Skal vi også kigge lidt indad på, hvilke kræfter det egentlig er vi op imod? Altså indenfra de her pseudo-akademikere, som aldrig skulle have haft en akademisk uddannelse, og som ødelægger det hele for alle sammen. Ja. Jamen altså, det er i slutningen af bogen, der diskuterer vi jo, hvad vi er op imod, det du omtaler der. Fordi der er jo ingen tvivl om, at dem, som vi er op imod, de har jo sejret ved at vandre gennem institutionerne. Ja. Og de har sejret ved at vandre igennem uddannelsesinstitutionerne, lige fra folkeskolen til gymnasiet til universiteterne. De har sejret ved at vandre igennem medieinstitutionerne, fra bladhusene til Danmarks Radio. Og de har sejret stort set ved at gennemtrumfe deres skabe deres hegemoni på alle mulige andre institutioner i samfundet. Så der ligger svaret jo. Hvis du skal gøre op mod det der, så bliver du nødt til at blive institutionsbærende. Du bliver nødt til at lave den lange march gennem institutionerne. Og de vigtigste institutioner, det er altså embedsmandsværket, fordi politikere, de kan godt sidde og have det fine ministerie, men hvis de har embedsmænd, der modarbejder dem, og embedsmænd, de er altså dannet i et liberalt, kulturradikalt undervisningssystem, så modarbejder de. Og jeg ved det, Michael og jeg kender politikere på nærmeste hånd, der har været minister, de kan ikke komme igennem med noget, fordi de har et magtfuldt embedsværk igennem sig, eller imod sig, især på jurafronten, som det er aller værste, og også allervigtigste på en måde i vores tid. Så det er embedsmandsværk. Det er medierne, og det er uddannelsessystemet. Og det er bare en lang og meget, meget sej kamp. Fordi det er stort set umuligt at komme ind. Så skal man i hvert fald flyve under radaren et tilstrækkeligt lang tid, så indtil man har sin faste stilling. Og det er jo, det var vi bare så dumme. Der var vi faktisk enormt tåbeligt af os, at vi ikke forsøgte at lave den manøvre. Fordi så kan man måske komme ind, men altså... Ja, hvor mange konservative findes der på landets universitet? Findes der 2? 3-1 måske. Søren Hvid, han er der jo ikke længere. Og jeg kender personligt en 2-3 stykker, men de er aldrig nogensinde offentlige omkring deres konservatisme. Så altså, Michael havde sin udsendelsesrække, det var skide godt, men du fik sgu heller ikke lov til at fortsætte med det. Nej.
Altså jeg spurgte jo, de spurgte mig, det skal siges, om jeg vil lave det en sommer mere, så det gider jeg ikke. Jeg vil kun lave det, hvis vi gør det til et fast ugentligt program, ligesom alle de andre møgprogrammer, jeg har. Det var, kan man sige, en slags absolut, altså der er grænser for, hvor meget man skal agere pauseklokken i sommerferien. Og den gik ikke længere, vel, så stoppede den der. Det var jo sigende nok. Men det gælder jo også internt på de aviser, vi arbejder for, det er meget svært at skabe et bagtæppe. Det er meget svært at blive andet end sådan nogle solitære figurer rundt omkring. Der er ikke lydhørhed for det her. De forstår, at vi har læsere, og det er jo så et af de gode tegn i tiden, trods alt, at vi har flere læsere end mange af de røde skribenter har. Men de værer sig hele tiden mod at føre, nu lyder det lidt som en beklagelse over, at vi ikke har nok at lave. Vi har masser at lave, vi kan egentlig klage, men det er jo strukturelt det her. Det er jo ikke bare noget, der handler om os. Det er strukturelt, fordi det har taget, man siger, den der liberalisme eller venstreorientering, den har jo gæret i 40 år. Altså det er jo en lang, lang historie, vi taler om her. Det er ikke bare de sidste 10 år eller noget som helst andet. Men når Christine Kortsen, der kommer fra så store blade som Alt for Damerne, og Jyllandsposten, hvor hun har været højt på strå, vandrer lige ind i Danmarks Radio og bliver, gud hjælp med, politisk analytiker, så undrer man sig. Men man undrer sig ikke, når man hører, hvad hendes analyse er forleden dag, da hun siger om Dansk Folkeparti, som man kan mene alt muligt om, hun siger så, at de vil gerne skrue tiden baglæns og tilbage til 50'erne. Og så sagde hun det der med grisefarver, og det hissede folk så op over. Jeg kan godt lide hvid, jeg elsker hvid. Altså, jeg synes endda, at hvid kan være seksuelt pigerne i visse situationer. Sådan har jeg ikke med sort hud. Jeg er bare nødt til at sige, sådan er det. Jeg kan godt lide hvid, så jeg blev ikke provokeret over at blive kaldt grisefarver. Jeg kan godt lide grisen, også den menneskelige gris. Men hendes analyse om, at Dansk Folkeparti og andre konservative kritikere som os selv bare vil skrue tiden tilbage, den er jo himmelråbende forkert. Fordi lige præcis de konservative kritikere, jeg håber, I har hørt det i aften, og Dansk Folkeparti, det må man sige, de er tragisk bevidste om, at vi ikke får 50'erne tilbage. Så kan man sige, også, det er også godt på nogle områder, men de er tragisk bevidste om, at Danmark er blevet et sted, er blevet mere muslimsk, og vil blive stedet til mere muslimsk præget samfund i de næste 20, 30, 40, 50, og jeg tør ikke tænke på 100 år. Det er ikke med i analysen, for den tanke er som et kors for tanken, hvad det hedder, ja, kors for tanken, det er simpelthen, det er uden for hendes forestillingsevne, og det siger noget om, hvad hun har rundet af. Men hun har gjort en strålende karriere i hele det der mediecirkus. Og det synes jeg understreger din pointe, dit spørgsmål, at det er sådan logikken er, at dine fjender, dem kan du kalde grise, det kan vi så leve med, men du kan også slippe afsted med at lave analyser, som er himmelråbende forkert. Men vidste du ikke, Michael, at hun har kaldt migranter fra Afrika for sorte som abekatte? Nej, jo, nej. Så var hun blevet fyret. Det er forskel. Det kan du ikke gøre, Ustrøm. Det kan godt være, at hun var sådan en frimodig, gækkende type. Som nej, hun er en gammel. Hun er en gammel, hvad hedder sådan noget? Nonne, ikke? Selvfølgelig gør hun ikke den. Og det. Kit! Ja. Jeg hedder Kit, og er medlem af Trykkefrihedsselskabets bestyrelse. Jeg vil først sige, at jeg tak for en rigtig god bog, og fordi I er kommet. For jeres mod, og også jeres mod til at stå ved, at I undervejs har måttet revidere jeres opfattelser. Jeg har to små spørgsmål. Det første, det er, samvittighed har I været inde på i løbet af aftenen, og det refererer I også til jeres bog. Har I et bud på, hvorfor ikke flere følger, udover de grunde, jeg selv kan komme i tanke om, har I et bud på, hvorfor ikke flere følger deres samvittighed, når vi står over for så foruroligende perspektiver? Og det andet spørgsmål, det er, nu kommer I fra hver jeres liberale position. Vi har oplevet i Trykkefrihedsselskabet at blive voldsomt kritiseret af det liberale segment i Danmark. Har I et bud på, hvordan vi kan bygge bro til dem? Vi er enige om stort set 80-85%, men alligevel så bruger vi enormt meget krudt på at sådan ligge lidt i spyd med hinanden. Okay. Men altså, det. Men som, hvorfor at folk ikke følger deres samvittighed? Nej, altså, jo, altså der er jo alle de grunde, som du selv siger, som du godt kender til, at angsten for
at nogen skal kalde dig et dumt svin, ikke? Angsten for at miste sit arbejde, fordi at, altså, det kender vi jo alle til, at der er nogen, der ringer ind og taler med chefen og siger, at du har en racist ansat osv. Og chefer, de vil gerne have ro på bagsmækken, så der er ikke så lang vej fra at havne i en shitstorm, eller der er nogen, der kontakter din chef, til du faktisk kan miste dit arbejde. Det er en usikker tilværelse, og mange folk er bange, men bange folk er også, de er lidt farlige. Bange mennesker er farlige mennesker, for du kan ikke stole på dem. Jeg plejer altid at sige, du behøver ikke at tage de store kampe, som nogen gør. Du skal altid være tro mod dig selv. Du skal altid sige din mening. Luther også siger, det er aldrig nogensinde tilrådeligt at handle imod din samvittighed. For gør du det, så er du på vej til at ødelægge dig selv. Så derfor siger jeg til, det er godt ske, at du ikke har lyst til at skrive din store rabalder og læse breve eller råber, men du skal altid sige din mening. Du må i hvert fald ikke lyve. Og du skal sige din mening på arbejdspladsen til dine kolleger. Du skal sige det til din familie. Sige det til dine venner. Sige det til naboerne på vejen. Du skal sige det ned i en lokale fodboldforening, eller cykelforening, eller badmintonforening. Eller når, dem, du møder, når du går ture i skoven, møder heldigvis ikke nogen mennesker derude i skoven. Det er derfor, det er godt med skov, du har den for dig selv. Men du skal sige ture og sige det mening. Kåre Løgstrup, han har en fantastisk historie fra besættelsestiden, hvor han var engageret i modstandsgruppen. Og så opdagede han noget meget mærkeligt. Det var, at når han var ude at tale til forsamlinger, folk, der ikke ture at sige noget i sådan en forsamling som den her, ikke ture række hånden op og sige deres mening, det er jo de første til at melde sig til en selvmordsaktion, eller noget, der minder en selvmordsaktion. Det vil altså sige, det er åbenbart rædselsvækkende for folk at sige deres mening. Det positive af den historie, det er jo faktisk, at det kan godt være, at de mennesker faktisk er villige til at sætte deres liv på spil for noget godt. Men langt de fleste mennesker, de er utroligt bange for at sige deres mening, fordi det handler om identitet, hvis de bliver kaldt sådan og sådan og sådan. Men i den proces, der er de i fuld færd ved at miste sig selv. Fordi er det en ikke forsøgelse er i opdragelsen, så tror du? Jamen, alle ved jo godt, hvad der er rigtigt og forkert, hvad der er sandt og hvad der er løgn. Det ved mennesker godt. Der er ikke ret mange mennesker i dagens Danmark, som kan sige, at de er ikke ved bedre. De ved det godt. Men... Er du sikker? Nej. Nej. Ved de det ikke? Det er ikke sikkert. Altså, det der med... Altså, der er jo dels det sociale, altså boligsociale, og det der med, at du kan leve i din egen ghetto, og så ikke rigtig vide, hvad der foregår. Ham, der kører rundt op i, hvad hedder det nu, i Tisvilde der, og siger, hvis vi dør. Han er markant på, at han bor et sted, hvor han ikke behøver, og hvor han sætter sine børn i den lokale privatskole, sgu da ikke i den lokale folkeskole, for den er der måske ikke, eller den er måske ordentligt købet udmærket, der hvor han bor. Så det handler også meget om, hvor man bor. Og så plus det her med jo altså, at det er jo ikke kun os, der har samvittighed, Kasper. Det har folk jo også i bred forstand, heldigvis. Og mange af dem synes jo, de følger deres samvittighed. Altså Claus Rifbjerg synes jo også, han fulgte sin samvittighed, da han kaldte alle os andre for racister og fremmedhavere og alt muligt andet. Han ville gerne være et godt menneske. Han ville gerne være humanist. Et ord, vi ordentligt købet ikke engang har brugt i aften. Det kan være en skandale. Det er det mit yndlingsord, ikke? Fordi der er sket noget helt vildt med det der begreb. Altså hvis vi går tilbage til begrebets oprindelse tilbage i renæssancen, så var en humanist, det var et menneske, som studerede de latinske og græske tekster, oversatte dem, formidlede dem, og sørgede for, at oldtidens dyder og åndelige indsigter levede videre op igennem den kristne tid. Han var en han siger, det kunne også godt være en hund, jeg skal passe på, hvad man siger i dag, men dengang var det som regel hanner. Og de var fagmænd. I dag er humanismen jo blevet noget helt andet. Det er en trosbekendelse. Det er et livssyn. Det er et menneskesyn. Altså det hører vi jo igen og igen. Og det er nok, altså det er argument nok i Deadline, at sige, jeg har et andet menneskesyn. Så det er en skønhedskonkurrence. Det er æstetik, så politik og moral gjort til æstetik. Og det er det, der er sket med det der begreb. Så vi skal tage den der humanisme tilbage. Vi kan også bruge kristendommen, og jeg vil ønske, Katrine, at jeg kunne tro. Præcis, så vil jeg give den fuld spade der. Jeg mener helt klart, der er en kæmpe fond at øse af der. Men det har jeg ikke endnu, og det kan være, det kommer, ja, inden jeg dør. Men altså, humanisme, vi kunne godt prøve at vinde den der humanisme tilbage, fordi hensynet til næsten,
er meget smukt, ligger også i kristendommen. Men det er en anden konkret, stedlig, lokal næste end alverdens næster. Men hvordan bygger vi bro til de andre? Åh, oh, det ved jeg ikke. Glem dem. Jeg tror ikke. Bekrig dem, mand. Det er Marshall Garmer og de andre der, ikke? Ja, jeg tror ikke, de kom vågner, før det lukkende brænder helt galdeles. Og de har så travlt med deres selvpromovering og deres positionering. Men der vil jeg altså igen sige, at når jeg møder de der folk, som jeg trods alt møder rigtig mange af, fordi jeg stadigvæk er i uddannelsessystemet, så er der rigtig mange, der kommer hen og siger til mig, Kasper, jeg læser dine ting, og vi er faktisk enige. Men jeg har aldrig nogensinde hørt dem ytre sig til andre mennesker, lige præcis mig, om at de er enige. Så det er godt, at jeg overvurderer, hvor mange der rent faktisk godt ved, hvad for nogle ting, der er galt. Men mange af dem, der påstår, at alt er godt og så videre, de ved godt, det er galt, men de tør ikke at sige det. Og måske får de pludselige åbenbaringer, og så er de igen tilbage i det der spejlkabinet, som jeg har talt om tidligere. Fordi det er jo rigtigt, det er jo en del af den her fortælling. Den der selvbekræftende narcissisme, hvor man ligesom hele tiden overbeviser sig selv. Nærmest som mantra med de liberale holdninger, ikke? Fordi man bliver nødt til at rekonstruere den her identitet, den sjæl, der er ved at splindres, fordi man møder en virkelighed, som er noget andet end det skønhedsbillede, som man har fået polstret indvendigt af hjernen med. Vi er nået til det sidste spørgsmål i aften. Jeg beklager meget, at der er folk, som står på listen her, som vi ikke når. Men det gør vi ikke. Beklager. Du får det sidste spørgsmål. Okay, nå. Det skal være godt. Det skal være rigtig godt. Det er noget omkring Roger Scruton, og det er fordi, jeg ved, du er inspireret om, og jeg har også læst en masse af Roger Scruton, og jeg tænker på, at jeg så et interview den anden dag med Neil Ferguson, hvor han sagde noget med, at Roger Scruton har fejlet i sin... Han har næsten ikke fejlet i noget som helst, men det han så har fejlet med, det er, at på universiteterne, og det var noget, de talte om før, men det du sagde, Michael, omkring kommunismen før, også det, jeg tænker på, lidt abstrakt, men det har noget at gøre med, hvad man repræsenterer, på trods af, at man ikke har en stor support i medierne, eller blandt politikerne, eller noget. Ja, som jeg selv oplever, repræsenterer I jo noget, som jeg måske ikke altid fornemmer, at I selv forstår. Altså det er ikke fordi, men det er bare fordi, når man nogle gange kritiserer ting rigtig meget, og kritiserer politik og den her slags ting, så samtidig repræsenterer man jo også noget åndeligt for en masse mennesker, som også savner, at nogen siger sandhed, og nogen siger, stiller sig op og siger sin mening. Og der er jo en fornemmelse af, for den engelske civilisation, der repræsenterer Roger Scruton noget meget vigtigt. Det, der er mit spørgsmål, det er, hvad har vi i Danmark, som også på grund af 1864, på grund af nationalliberale, kender vi ikke til, det vi har haft et eksamen, eller jeg har et historie, der er ikke, så hvad har vi i Danmark, som lyser op på den måde for os som et fællesskab, som et folkefællesskab, som, ja, undskyld, det lange spørgsmål. Men det kan besvares, meget kort. Den sidste del i hvert fald. Vi har en helt ufattelig og uforlignelig og enestående salmetradition. Altså helt utrolig enestående salmetradition, som er en integreret del af både vores litterære kulturarv, og også en integreret del af kirken, selvfølgelig, men jo også, som er gået i blodet på danskerne, og som stadigvæk vedligeholdes, og synges, og studeres, og læses, og så videre. Den er jo opbyggelig. I den grad opbyggelig. Så det der er i hvert fald noget. Men vi har jo også store litteratur, store forfattere, store personligheder. Ja, vi siger jo faktisk, at en af de største, det er jo Søren Krarup, som viste vejen sammen med ganske få andre, da det brændte allermest på. Viste værdien af, som du siger, og som andre var inde på, værdien af, at der er et menneske, der stiller sig op og siger sin mening. Siger sandheden. Eller i hvert fald det, vedkommende mener af sandheden, selvom det koster, at man bliver upopulær. Søren Krarup, Bent Jensen, Ole Hasselbalg også. Der var nogle stykker,
som man bare kan sige, at det er jo fyrtårne, som vi alle sammen står på skuldrene af, og det er jo også den konservative lærdom, det er jo det her med, vi udgør ikke noget særligt, som de enkelte væsener vi gør, fordi vi hele tiden står på skuldrene af andre. Vi er hele tiden produkt af en meget, meget lang ånds- og kulturtradition, som vi er forpligtet på at give videre til vores børn. Og det er jo en af grundene til, at vi laver det her igen og igen og igen. Og det synes jeg jo må være et memento til andre mennesker også. Altså, man gør jo det her, fordi man giver noget videre. Noget værdifuldt videre, fordi man selv har arvet noget meget værdifuldt. En klassisk konservativ generationspagt, for nu at bruge et højtideligt ord. Ja, vi skal tale om værdier, som allerede er virksomme i samtiden og har været det længe, og forhåbentlig også kan være det i fremtiden, så er det for eksempel sådan noget som tillid. Altså den danske tillidskultur er jo, jeg ved ikke om den er unik, men den er meget stærk i forhold til alt, hvad man oplever i de fleste andre lande. Det der med, at du har tillid til et menneske, der står nede på postkontoret, uden at du kender vedkommende, er jo, eller din nabo, eller den du møder i bussen, folk der spørger om vej, der kan være meget tristesse og gråvejr og surhed i offentlig transport måske i Danmark. Men der er også en largesse og en menneske, altså et et-til-et forhold mellem folk, der egentlig ikke kender hinanden, fordi vi er rundet af mange af de samme ting. Mange af dem er jo den venstreorienterede runding, men vi er rundet af noget af det samme, og det giver en slags tillid. Køns ligestilling mellem kønnene, som jo aldrig og heller skal være 100%, den er også attraktiv, så den skal vi også slås for, den skal vi give videre til vores børn, så det er ikke kun metafysik og sange og litteratur, som jeg også sætter pris på, og popsanger, der synger på dansk. Det synes jeg også er dejligt, at der er kommet mere af det. Tidligere i min barndom og ungdom, så skulle alle synge på engelsk. Nu synger man mere på dansk. Man sælger måske mindre, men man får et lokalt publikum i tale, som gør, at man måske bliver inviteret ud mere til koncerter, hvad ved jeg. Men altså, nu nævnte jeg altså, tillidskulturen, kønsligestillingen, ytringsfriheden, som er jo altså, afvæbnende. Altså, H.C. Andersens tradition, kejseren har ikke noget tøj på. Altså, det er meget, meget stærkt. Det er meget, meget... Det er jo et syreangreb på hierarki og på falske privilegier og alt muligt. H.C. Andersen er der måske den største digter og konservative tænker, vi har, hvis man kan forstå ham sådan, det ved jeg ikke helt. Jamen, der er også andre værdier, som jeg synes ligger i tiden, og som ikke kun ligger i 50'erne. De er lige om og de er tæt på os. Når jeg går i kirke der ved højtiderne, så er der også sådan en, nå ja, jeg hører sgu ikke rigtig efter, hvad præsten siger, men det er også lige meget, for jeg er der bare. Og jeg kan godt lide at være der. Jeg kan ikke tro, som sagt, men jeg kan godt lide at være der. Det er en vanekristendom, og den synes jeg faktisk, man skal forsvare lidt mere, end vi har vant. Vi plejer at gøre grin med den, at vi kun går i kirke ved højtider, men det er også meget smukt, at vi ikke gør. Vi poserer ikke. Vi spiller ikke frelste. Vi påstår ikke at have en privilegeret adgang til Gud og de højere magter. Vi går bare hen i Guds hus. Fordi det har vi nogle gange gjort. Hvis man siger det positivt, man kan sige det negativt, man kan sige det positivt. Danskerne har en meget paradoksal tro. Vi er kristne, men vi afviser at være religiøse. Og det kan vi godt grine af. Men måske er det meget godt at tage med også ind i fremtiden, at vi føler os ind ikke som religiøse. Fordi hvis du er religiøs, så kan du også kaste din religiøsitet ind i det politiske, ind i det sociale, ind i det private, ind i alt muligt. Hvis du er kristen, så i en vanekristen forstand, det er den, jeg prøver at tale lidt op her, kan I godt høre, nu er jeg ærgermor, jeg ikke kan tro purt, så har du anerkender historiens vingesus, du anerkender, at du er rundet af noget, du anerkender, der er noget, der er større end dig selv. Det er en konservativ pointe. Tak for jer. Så har jeg lige inden vi skilles to ting, jeg skal sige til jer. For det første skal jeg gøre reklame for vores næste arrangement, som finder sted den 7. februar. Og det er en paneldebat om Danmarks Radios vinkling af det udenrigspolitiske stof med særlig henblik på amerikansk politik.
fremtiden, men det vil fanden vise. Kom til den. Se på vores hjemmeside og på vores Facebook-side, og der kan I også melde jer til. Og det andet er, de af jer, der er medlemmer, husk at betale jeres kontingent. Og de af jer, der ikke er medlemmer, husk at melde jer. Tusind tak for i aften. Tusind tak, Michael og Kasper, fordi I kom. Det var super interessant.